vi er fuldstændig enige. Ikke? Med de få ændringer, du er nødt til at lave, for at vi kan få det til at fungere. Ikke? Og du skal simpelthen fungere. Ikke? Så blev jeg sgu, ringet op her for 3 måneder siden. Af, en gut, som hedder Henrik, eller andet, for noget, firma, som har specialiseret sig i at lave webshops, ikke, og hjemmesider, ikke, som hedder noget med Vevo, og har hovedsæde i Aarhus. Okay. Du ringer op, ikke, og der er 4, du har 4, programmer, altså hvordan, du kan vælge, ikke, og de koster alle sammen, forskelligt, ikke? Ja. Jeg har lidt svært ved at tale til mennesker, der mener, at de Nej, jeg lytter sådan. Jeg har bare smerter, det er det. Jeg faldt ned fra 4. sal, det gjorde du ikke. Okay, se. Jeg lytter. Så ringer han til mig. Og så sagde han, jeg vil gerne, vi er inden for de her, jeg kan se, at du har liket på en hel del firmaer, som tilbyder webshops, ikke? Og sagde så, ikke? Jeg ved ikke nogen navn her, altså, for det er set under ligegyldigt. Altså ikke. Det eneste navn, jeg simpelthen vil fremhæve, det er firma, jeg arbejder for, og som arbejder, som er et af Danmark, der er måske nok det Danmarks ældste. Så vi har, fundet ud af på, ikke også, at vi, vi har udvalgt, x antal, så mange sagde, kunstnere, ikke, og som er forskelligt på, til, helt specielt tilbud, til 399 kroner om måneden, og til at opbygge enten en webshop eller en hjemmeside, sådan så, og det